her bookmakernes og nok vores allesammens favoritter. Herrerne fra Gellerup Sønder i deres rytmeserie. Dagens topscore sværhedsmæssigt. Udgangskarakter på 11,8 i sværheden. Flot, og her der kan vi vist tale om et kraftmoment. Værsgo, så tog vi det lige til nye højder. Her der kommer der dagens kæmpe oplevelse. Gellerup Sønder. 3 omgange på fiberbanen. Lad os se, hvad det bliver til. Starter stille og roligt ud. Baglæns straks salto med fuld. Springer så lige i gang med en sværhedsgrad på 9,90. Og 9,9. Og det er ud fra betragtningen. De ved, hvad de andre hold kommer med. Der er ingen grund til, at vi satser alt, hvad vi overhovedet kan. Vi hellere køre en sikker holdomgang igennem. Og skal man være lidt forståelig her, så kan man måske lige ønske, at der havde været strakt fuldstændig igennem i deres positioner. Men højde og dynamik og det hele er der i hvert fald ikke noget udsæt på. Men lad os da bare skrue en lille tand op for sværheden. Nu kører de forlæns. 10,3 på den her. Folk glæder sig. De står bare og tænker, kom nu i gang, drenge. Jeg er også nødt til at sige, at der er langt til Grenaa, så det er det her, vi har glædet os til. Så hallen den koger. Og så står der sådan her og venter på siden hernede. Han hedder Christopher Hayes. Og han runder af her. Prøv lige at se her. Det er altså strakt, fuld, half, forlæns salto. Det er helt sindssygt. Ja, hvis man leder efter perfektion, så fik man det lige der. Og det, jeg synes, der er allermest imponerende med Gellerup Sønder her gennem de sidste mange sæsoner, det er, at det er jo ikke bare én, der præsterer. Det er jo ikke 5, der præsterer. Det er 6 mand, der præsterer hver eneste gang. Man ser næsten aldrig, at der er en, der falder ud og ikke får sprunget det, man skal. Det sidder som regel lige i skabet hver eneste gang. Og hvis det gør det her i sidste omgang, sværhed på 14,05, glæder jeg nu for pokker da. Hold på hat og briller, folkens. Sådan der. Og den er god. Lukket fuld til sidst. Det er vanvittigt, det her. Det bliver endnu værre, hvis han skal køre den. Yes, lukket fuld. Kom nu. Hele vejen. Og så prøv at se her. Fuld indgangssalto. Og en triple baglæns. Vi fik, hvad vi kom efter. Gellerup leverer varen. Det er en sværhedsgrad på 14,05. Ja. Og den sidder næsten
Det grænser 100% i skabet. Det grænser næsten til det absurde, det. Det er fantastisk. Så skal vi på trampet. Jeg er spændt på at se deres karakter. Det er jeg i hvert fald også. Vi har fået en... Det er sidste hold i dagens konkurrence. Det gælder op Sønder på trampet. Overslag salto, 2,5 skrue. Ja. Der er så ufattelig meget spænding om de her placeringer. Ikke så meget om førstepladsen. Men de efterfølgende. Hvis vi ser springene her, kan vi se, at træneren i højre side af trampetten, det er Lars Nørgaard, som også har været med i rigtig mange år. Han har været dansk mester utallige gange med dameholdet fra Bolbro. Skiftede over til herregymnastikken her, og er nu hos Gellerup Sønder, hvor han har fortsat trænergerningen med lige så stor succes, som han havde hos damerne. Og vi må sige, at den der lidt usikkerhed, vi så i overslaget i første omgang, det var nok bare ikke svært nok. For nu er det begyndt at blive svært, og så står springene som plantet nede i måtten. Publikum rejser sig i Grenaa i hallen er ved at rejse op. Og så gør det ikke noget, hvilket hold man hører med. Det er det sidste, vi skal de anerkender den dygtige gymnastik. Jeg tror godt, vi må stå op med os. Så kan man lige suge det sidste Team Gym i sig. Og prøv at lægge mærke til de spring, der kommer nu. Triple hofter. Og så kommer der altså triple rotationer med 2,5 skrue. Igen godt fra start. Tredje mand lige i skabet. Sådan skal den gøres. Christopher Hayes. Lille smule usikkerhed, og så punktum her. Sådan. Sådan der, Gellerup. Sikkert ind på en førsteplads med den her præstation. Det er helt sikkert. Og mens vi siger tak til dem, så kom Team Gym Aarhus rytmekarakter. Kan vi nå at se, hvad den blev? Den er ikke kommet på vores computer endnu. Den var her i hallen. Den kommer måske her. De fik